ham lidt tid. Nej. Det tror jeg ikke. Hvor er lige der? Hold kæft, du røvbom, mand. Det er lige over til klart. Og nu er det der hænder. Fuck, hvor er det selvsygt, mand. For det er helt sort af røg. Hvad er det i regn, hvad? Det er ærligt. Der kommer det! Og der er ikke en levende heksehylde tilbage.